Jeg er lige blevet lukket ud af resten. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var det. Men det er en frygtelig masse dejlige stoffer, man kan få det. Det er godt nok, for nu skal jeg jo til hen og snakke med de der meteoridon fjollehoveder igen. Fordi i overmorgen, der kommer min datter. Og de har jo sagt, at de nok skal hjælpe mig. Ikke i går, men den anden dag. Men jeg ved dig, det er simpelthen ikke til at regne med. Men hvis jeg nu går hen og ser så bedende og helt træt ud, ellers så begynder de jo nok igen med deres lur. De ved ikke en kæft om, hvad der foregår, når man er udenfor. De lever i deres lille beskyttede verden. Han kan nok ikke stå for, at jeg får besøg af min datter. Som skal have et sødt lille barn. Værst, det er, hvis de ikke giver mig en metadon. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal. Vi snakkes ved.